Velkommen til TV Kronjylland og Bos Verden, hvor vi i dag er på besøg i Gassum ved Danny Nielsen, som jo faktisk er en af stifterne af Striben og Randers. Er det ikke rigtigt, det her? Jo, jeg er nok faktisk den stifter. Altså, det er jo mig og så en kammerat, der sådan set bare startede det hele. Ja. Og det var bare sådan... Vi havde sådan set gang i noget andet foreningsværk, altså sådan, der ikke var registreret. Bare til at mødes med nogle biler og nogle andre mennesker og hygge os omkring det her bilværk. Og så kom kommunen lige pludselig og sagde, at vi ville godt se, at vi ikke kunne komme det der ulovlige rejse til livs. Og så meldte vi os til det, vi ville gerne være med til. Og der var der så to andre foreninger, som så hurtigt gav op til, fordi de kunne godt høre, at det var lidt, der var lidt arbejde i det der. Det var ikke noget med bare lige. Og så vi endte med at sætte mig og min makker Thomas med det hele i hånden, det hele. Og vi har aldrig nogensinde prøvet alle de her ting før med at starte forening og CVR-nummer og regler for at kunne køre ræs på vejen og forsikring og jamen alt, hvad det bare indebærer, der var virkelig meget arbejde. Så det første år, da vi startede i 15, altså de første rejser først kørte i 16, men vi startede op i 15 og det der. Jeg har nok brugt de første 400 timer i 2015 bare på at stifte hele og lave regler og reglement for at køre derude i rejset og... Jamen bare alt, hvad kommunen de sådan også bedt om, men det var godt samarbejde med Randers Kommune, der har de jo været med til at løfte opgaven og hjælpe til med de forskellige ting, så vi fik en god start. Og den fik vi så i april måned 2016. Og så har det sådan set kørt stille og roligt opad. Kom flere og flere kunder med kører og tilskuer. Helt lidt til vi er her i år her, 2023, i juni måned. Slog tilskuerrekord med 3.000 tilskuere og 120 kørende biler. Og det var måske nok lige lidt for meget ude på det område der. 2.000 mennesker er nok lige rigeligt på det område. Så 3.000 er var fuldstændig sort og lukket af alle steder. Så man altså... Banen er stillet rigtig op, så det har ikke noget med sikkerheden at gøre. Har ingen betydning for sikkerheden, at der var så mange mennesker. Vi kan ikke komme ind på banen. Der er lavet en helt regel setup, en godkendt af politi og sådan noget for at køre derude. Men ja, det var sådan, det startede. Og nu er det virkelig bare... Altså, timeren bliver mindre og mindre med hensyn til erfaringen, ved man. Mm-hmm. Og vi kører på de samme regler, som vi gjorde dengang. Og ja, det kører derudad. Så har vi selvfølgelig også gange nogle nye ting og sådan lidt. Der skal jo hele tiden ske noget nyt, så nu ruder vi med noget nede i Horsens også. Og får hjulpet en forening i gang dernede. Med vores erfaring om, hvordan det skal køres og sådan noget. Så vi kan få andre i gang rundt omkring i Danmark med det her lovlige rejse. Jeg kan ikke selv påtage mig opgaverne over det hele. Det er der ikke timer nok i døgnet til. Ja. Men vi kan hjælpe de andre foreninger i gang. Vi ved, hvad der skal til nu. Så jo, men det har fyldt. Det har virkelig fyldt nogle timer. Men det sjove ved det her, det er, at man siger også, Danmark, der er så mange foreninger i Danmark, at hvis der er tre mennesker, der mødes, så laver man en forening. Det der med de foreningsting. Det, i verden siger de jo, Danmark er det land med flest foreninger. Okay. Det har jeg hørt ude på verden. Det siger de. Nå. Mange andre lande har de slet ikke noget, det hedder foreninger. Nej. Så kalder de jo forbund eller noget andet. Du. Men hvad, nu snakker du om, at de var nogle stykker, der mødtes, fordi så vi snakke lidt ræs og lidt halløj og sådan ting der. Så det var egentlig ikke planen, at det var det, der skulle udvikle sig til. Hvad var planen så med foreningen? Nej, altså, der var jo altså den anden gruppering, som meldte sig fra, de havde jo lidt, gang i noget ulovligt, noget ved siden. Altså, når vi kom med ud, og vi snakkede jo tit med dem om, kan det ikke lade sig gøre at lave det rigtigt? Altså, kan det ikke lade sig gøre at lave det lovligt? Nå, det snakkede vi jo tit om, og noget, men vi påtog os jo ikke opgaven dengang, fordi det var jo ikke os, der sådan set havde gang i noget. Vi mødtes jo bare med nogen. Det var jo først dengang kommunen lige kom og meldte sig til, altså, hvor vi så kunne høre på de to andre foreninger eller grupperinger, der var i byen, at det var ikke lige noget for dem. Og noget. Det var først der, hvor vi siger, så slår vi til. Så gør vi det. Og det her har vi jo så også haft succes med lige siden nu, men det var sgu hård kamp, og jeg kan godt måske godt se tilbage, hvorfor de måske lige trak sig lidt, da de begyndte at høre, at der var lige de regler, der var lige det der, det der, det der, det der, lige pludselig så var der bare 4-5 sider med regler, man bare lige skulle overholde. Så jeg kan måske godt forstå, at de måske dengang lige, det var meget arbejde, men mig og min kammerat, vi er sådan et par stædige gutter, så... Når vi sætter snor for, så skal vi nok få det til at lykkes. Jamen det er jo også det der med igen. Det er hårdt arbejde, det går ud over familie og så videre, fordi man er nødt til at gå ind i det her.
det er sikkerhedsreglement, det er ansøgninger ved politiet osv. Det er jo ikke bare foreningen og foreningsregler generelt set. Det er jo også, hvordan man arrangerer motorløb generelt set. Ikke? Først, som man siger, at foreningen skal stiftes. Og foreninger i Danmark med lovgivning, det har jo et regelsæt, man skal overholde alt det. Så det er først det. Og så kommer det der ud til eventet bagefter, det der med regler. Altså godkendt ved politiet og godkendelse ved kommunen, og hvornår må vi være der, hvornår må vi ikke, og alt, der er masser af miljø er derude også. Så. Ja, der var virkelig, virkelig bare mange ting at sætte sig ind i. Det startede på, at man havde aldrig prøvet det før. Var man nu kommet fra en anden forening og havde lidt erfaring med der, så kunne man sige, nej, så var det jo eventdelen der med selve rejsetugen, man skulle til at sætte sig ind i en nyt. Men det var bare det hele. Der gik mange timer foran computerskærmen med at læse og læse og læse, og så ville det nu blive oprettet helt rigtigt det hele. Så, men det kan vi da i hvert fald høre, det vil i hvert fald lykkes at få det placeret helt rigtigt det hele, så det hele er, som det skal være. Hvad så med selve foreningen, Striben og Anders? Mødes I og så videre? Altså, eller vi har jo generelt forsamlinger, og ligesom de andre. Ja. Vi plejer som regel at have taget dem op sådan om formiddagen, før vi kører løb. Så tager vi lige et møde, der er vi alle sammen derude. Så tager vi lige, så det der med at mødes, det er sådan et møde, ligesom de gør i en bingoforening eller en fodboldforening eller noget. Det gør vi ikke så meget i, fordi at vi mødes jo derude. Så til det rejse der, og vi går derude fra, selvom rejser der om aftenen, der bliver kørt, så går vi derude. Jeg er derude allerede klokken 8:30 om formiddagen. Og så mange gange om formiddagen, så sidder vi lige ned alle sammen i en time, lige og snakker om de forskellige ting, der lige skal løses. Så det der med at mødes sådan, det gør vi ikke sådan på den façon. Vi har lige den ene gang om året, der hvor vi lige holder selve generalforsamlingen, der, men vi er ikke så mange medlemmer deri. Og det har jeg sådan set også fint nok med, fordi at jo flere medlemmer man er, jo flere diskussioner kan der også godt blive omkring nogle forskellige ting. Og det er lidt nemmere, når man ikke... Vi er ikke så mange af det der, om det der. Og så er det lidt nemmere at finde, hvad skal man sige, finde til ro omkring, at det er sådan her, vi gør. Fordi at det, så er det jo flere folk, jo flere meninger. Og så kan sådan en enkelt lille bitte ting, den kan bare tage lang tid til at diskutere. Så det slipper vi heldigvis lige for. Men nu sagde Danny Nielsen fra Striben og Anders, du er formand, eller hvad? Ja, jeg er formand. Ja. Jeg er formand af klubben der. Og min kammerat Thomas, som jeg tidligere omtalte, han er kasserer deri. Altså han styrer med økonomien. Ja. Men den hjælpes vi så lidt med begge to. Men det er mig og ham, der i hvert fald kører det pingpong, det, hvad skal man sige, selve rejsedue og selve økonomidelen og noget. Og så er der selvfølgelig de andre i bestyrelsen, der er med til at bestemme, hvad der skal ske. Så vi har aldrig truffet en beslutning alene. Nej, altså jeg ved, der er sådan en eventpulje, man kan søge penge til, som hjælper en til opstart de første 3 år, så skal det være bæredygtigt selv. Har I fået nogen af de penge, eller er I bare startet op? Vi har ikke fået nogen som helst penge fra hverken fond eller noget som helst. Kommunen har været inde og hjælper os i gang, og hvad så sagt, at vi laver en underskudsdækning. Så hvis I afholder det event, og I ikke får kunder nok i biksen til at dække udgifterne, så går vi ind og hjælper, og det er så op til 30.000 kroner. Ja. Og dem har vi så haft brug for, det er meget i starten hernede, for vi havde jo ingen materiale, så vi havde jo været ude at lege alting. Og nu kan man sige, at nu har vi kørt det på det 8. år, og nu her, og vi ejer rigtig mange ting nu. Altså, så meget, som jeg kan sige, at her i 2023 har vi overhovedet ikke trukket på underskudsdækning overhovedet i kommunen. Vi har selv tjent pengene. Så, og det har jo også sammenhæng med, at vi har købt ind. Når der har været lidt overskud, har vi haft købt materialer ind, og nu ejer vi så meget, at vi skal ikke ud og lege ret meget mere. Vi har det hele sidste år. Hvad med, hvor mange løb har I kørt i år? Vi har kun kørt 2. Ja. Men publikumsrekord med over 3.000? Ja. Ja, den 5. juni, ja. Så er der også gang i en? Ja, det var der. Der var rigtig gang i en. Der var også nogle vilde mennesker, man sådan lige skulle have lidt fat i. Sådan. Ja, jo, nej, det er jo klart nok, jo flere mennesker der bliver, jo flere kommer der jo også, hvor de tror, at de, så skal de lige bestemme noget, eller så skal de et eller andet, så vi lige. Så det andet løb, vi havde gang i, der havde vi hyret nogle vagter på, fordi jeg kunne ikke fare rundt og have fat i alle sammen derude. Jo, så der havde vi nogle vagter på, så det gik meget, meget bedre. Så det er nok noget, vi gør fremtidsmæssigt. Men man kan sige, Striben, Anders, hvad er det helt præcis, man har ramt med de her arrangementer? Ja, man har jo nok ramt noget, der har, hvad skal man sige, har manglet, altså fordi der har jo, altså, men det er jo sådan en hel bølge af det hele, fordi der har jo altid været ulovlig rejse. Men konsekvensen ved at køre ulovlig rejse er bare blevet strammere og strammere og strammere. Så vi ser jo mere af det her med, at vi får flere og flere ind at køre uge ved os,
Fordi man tør simpelthen ikke lave noget på vejen mere. Det er simpelthen slut. Altså, det er første gang politiet ser, at jeg tager i bilen. Ja. Ikke? Og så får du en kæmpe bøger, og du får aldrig din bil igen. Og det er selvfølgelig lige meget, hvis man har et eller andet gammel pot til en 10.000. Men der er altså flere og flere unge mennesker, kan vi se, der har flere dyre biler. Det er snart 200.000 kroners biler, de har. Og så er det sådan lidt noget af en risiko at tage sådan en bil, der er så bare, jamen værsgo. Så det tør de slet ikke. Nej. Så det ser vi, og det er også nok også derfor, at det begynder sådan, hvad skal man sige, at være mere behov for det her lovlige rejs. Altså man kan jo sige, at det et eller andet sted, så er det jo det der med lige at sparke dæk. Der er lidt udstillere, der er masser af mennesker, der er lidt grillpølser, der er lidt flæskestegsburger. Smager jo et godt. Ja. Og så ligger man og kører de her 201 meter, og man kører i to spor mod hinanden. Det er reelt set ikke ret meget, der er til sådan en venue egentlig. Men den rammer jo spot on ned i noget, der mangler. Ja, altså, man kan jo sige, som du siger, det er jo ikke sådan, fordi der er stillet det helt store op derude noget. Det hele centrerer jo bare om den 201 meter bane der. Så har vi selvfølgelig lidt pølsevogn og lidt ved siden af. Men det er bare det. Men det er jo det, det er jo bare det, de unge, det de vil jo. De vil jo ud, og så... Og jeg kan da huske fra selv, da jeg var 18-19 år og noget der. Det der med at bare ham der, du har gået i folkeskole med, det der med, at nu går han og tror, at han er bare en kål. Fordi han har en bil, og hurtigt, så lige det der med at køre fra ham, der ikke den og lige sætte ham på plads. Og han siger, du er slet ikke så smart, som du går, tror. Den hænger stadigvæk ved, halv 20 år efter. Det er det samme. Der er ikke noget, der ændrer sig. Det der med at være kongen af vejen, der, og vise, at man har altså den hurtigste bil. Den tror jeg aldrig, den kommer til at ændre sig. Jo, altså måske om 50 år, når vi skal til at flyve rundt i bilen, i stedet for, men, ja. men ellers lige pt, så der ændrer det sig ikke sådan lige forløbligt. Så alle de der Need for Speed-film, dem har du set? Ja, det må jeg lige sige. Det var lige omkring der, hvor vi var sådan set. Jeg har da også været med til ulovlig rejse. Det skal jeg da ikke lægge skjul på. Men der var vi sådan set gået i gang før. Før den første Fast & Furious-film kom, der var vi gået i gang. Og faktisk sådan helt pudset sådan, det er faktisk på det samme stykke asfalt, som vi kører med lovligt på i dag. Ingen forskel. Det er det præcis samme sted, vi starter. Okay. Dengang var der jo bare et sving ned i enden, der gik ud til vejen. Der har jeg også haft en episode, hvor jeg nok lige er kommet lidt for stærkt dernede. Ja. Men altså, jeg holdt den på vejen dengang. Men den hænger stadigvæk i hukommelsen, den der. Altså, det skilt, det kom lige pludselig stærkt mod bilen. Så heldigvis i dag er strækningen så langt, at selvom man skulle have nogle bremser, der svigter eller et eller andet, så kan det slet ikke lade sig gøre at køre galt. Ja. Man kan bare slippe gassen og noget, og så bare lade bilen trille helt ned i fart. Så meget plads er der derude. Hvor mange kilometer i timen kommer sådan en fornuftig bil op på de 201 meter noget? Jeg vil sige, meget blandet. Altså, de langsomste biler, 100-110, og så er nogle af de hurtige, der, det er jo sådan lige knap de 200. Så de fleste af dem, mellemklassebiler, ligger nok omkring de der 150-160 km i timen. Ja. Og motorcyklerne, de snapper op af? Ja, motorcyklerne, det er jo noget voldsomt og kræfter. Ja. Jamen har vi så ikke sådan så mange af, altså. Der er der 5-6 stykker tilbage i vente, så det er det. Det er også dem, jeg er sådan mest nervøs for, det er motorcykler. Ja. Hvad med, hvornår begyndte du at interessere dig for det her? Fordi der er jo noget, der hedder knallert. Ja. Jamen, uha. Vi er jo hen igen i en anden, vi er jo i en anden generation, så længere vi fik knallert noget, der gik det jo ikke ret lang tid. Så skulle den der selvfølgelig pilles i. Var det en Yamaha 4-gear? Ja, jeg startede ud med Yamaha 4-gear. En 78 med drejeventil? Nej, det var så godt ikke. Det var godt nok en 78 med en DX'er. Ja. Og så med skivebrems på foran. Ja. Og den havde faktisk kørt ulovligt. Jeg har faktisk fået den fra en af dem bekendt. Og den var kørt faktisk 90, da jeg fik den. Men det mente min fatter jo, at det skulle den i hvert fald ikke. Fordi nu skulle jeg udkøre på knald første gang. Så han lavede den lovlig. Og den gik bare i stykker hele tiden. Og jeg var bare så træt af hende til sidst. Og så... Min far arbejder om natten dengang. Så tænkte jeg, nej, nu ved jeg, hvor han har det tun. Jeg vidste, hvor han gemte det hen. Så vi fandt det, mig og min kammerat dengang, så satte vi det på. Og så gik den bare. Jeg nåede at køre i næsten 14 dage med, hvor der var ingenting, den kørte bare. Før han opdagede en eller anden dag, han var kommet lidt tidligt hjem. Og der startede jeg lige hen ad vejen og noget. Og det hørte han udmærket godt. Min far har selv kørt ulovligt, og selv startet ud hjemme, og han kunne ud med godt høre det på det der, det tog ikke lang tid. Så det blev pillet af, og så begyndte det at gå i stykker igen.
Og så blev jeg så sur, og så satte jeg den ind i vores baggang, og sagde til ham, jeg giver ikke det lort, men jeg kunne bare beholde den. Så fik jeg en puk 3 gear kort tid efter. Men den kørte så resten af min knaldtid på. Men det er jo, reelt set, var det jo også i orden. Altså, jamen, prøv at tænke på at køre 90 km i timen. Ja, det var jo lidt voldsomt måske. Men jeg kan ikke glemme, jeg tænker også over mentaliteten i dag. Nu kan jeg se, nu har jeg selv en søn nu og noget, og over på skolen, hvor han omgår sig, og de der unge mennesker i dag, hvordan deres opførsel i forhold til vores. Jeg kunne godt have en knald, der gik 90. Jeg lå jo ikke at køre 90 km i timen ind på cykelstien ind midt i byen. Nej. Det gjorde vi jo ikke. Det er ude på landevejen. Vi var ude på landet. Det er ude på landevejen, og så kunne man godt få noget håndtag derude sammen med bilerne. Når vi kom ind til byen og sådan noget der, så jeg tror, vi har kørt 40 eller sådan noget, 30-40 km i timen, så kørte vi da aldrig sådan stærkere. Fordi vi havde hele tiden andre, vi lige skulle vente på og noget, altså det. Men i dag, når jeg møder nogle af de scooter der, nu er der ikke så mange, der er tunet mere, men en gang imellem kommer der nogle af deres kørsel. Jeg vil så godt lige sige, at sådan kørte vi ikke rigtig lige. Der kunne vi godt opføre os lidt mere ordentligt. Ja. Ja. Men det startede der med knallene. Men altså, jeg har altid kørt. Første gang, jeg blev introduceret for en kobling og et gashåndtag, der var jeg 8 år gammel på en traktor. Ja. Så det var første gang. Der knev lige med at nå pedalerne, men det lykkedes. Altså man kan vente, når man så siger, alle dem, som er involveret i Striben og Randers, og dem, som kommer til arrangementerne, det er jo nogle af de der unge mennesker med hænderne skruet rigtigt på, som vi skal bruge til at lave vores biler, når vi også bliver noget ældre og sådan ting der. Ja, der er rigtig mange mekanikere, der er det. Der er rigtig mange. Ja, og der er jo meget efterspørgsel på sort håndværksfag, at folk der gerne vil det, fordi alle de vil gerne læse videre og så videre. Hvor er den drejning kommet hen? Ja, altså nu jeg har en kammerat, der har et autoværksted, og nu er mig og ham, der snakker rigtig meget om det her. Det er generelt, og det er jo vores egen skyld, for at sige det mildt, fordi det er jo vores generation. Det er de børn, vi har fået. Jeg har nok hjulpet dem alt for meget. De har altid fået lov at være hjemme, og de har ikke fået lov til at skulle. Altså, fordi mit vedkommende, hvis jeg skulle til fodbold eller et eller andet, ikke? Jamen, det er den vej. I dag der har vi jo kørt rundt med dem, og noget af de, og computerne er også kommet frem, og så sidder de inde ved den, det vil de hellere. Så det der med at komme ud og blive beskidt og røre ved noget, og prøve at skrue i noget, og hvorfor virker det sådan, og alt det der, det har de sgu ikke prøvet. Og han, på hans vedkommende, der kommer han jo også nogle gange, også når vi sidder og diskuterer, han får en lærling, som aldrig nogensinde har haft en skruetrækker i hånden. Mm-hmm. Han synes bare på papir, det der mekanikerfag, det så spændende ud. Og så skal han ud og prøve for aller første gang, men han ved jo ikke engang, hvad værktøjet hedder. Og så er det altså virkelig svært for værkstederne, det er det altså, fordi værkstederne har ikke sat sådan sammen, at de først skal til at lære de unge mennesker. Jamen det her, det er en Philips skruetrækker, og det her, det er en Leekavet skruetrækker, og alle de der ting, det er de ikke sat sammen til. Det er noget, som ligesom er forventet på værkstederne, det kan de. Og det er bare mange af de unge mennesker, der det kan de bare ikke. Nej. Vi ser så dem vi ser ude på striben, det er jo nogle af dem, som kan. Ja. Det er nogle af dem, som virkelig kan skrue det der og rode med bilerne og noget. Der er også nogle indimellem, der ikke kan, der bare vil ud købe bilen. De kan bare finde ud af at køre den. Ja. Og så synes de bare, det er sjovt. Så har de måske en kammerat, der er mekaniker, og så hjælper han med at skrue en. Men generelt så er det jo mest mekanikere. Altså det er håndværkerfags, Vi ser derude. Så tømmer, og der er der selvfølgelig også sådan noget. Jo. Men man kan sige, at politiet de slår meget hårdt ned mod alt det her med biler, der bliver lavet om, sænket udstødninger og alverdens ting og sager. Er det godt nok trods alt, eller hvad? For jeg ved, der er rigtig meget snak omkring det her med, hvordan det bliver håndhævet. Jeg tør godt at uddybe min holdning, og den tør jeg også godt at uddybe offentligt. Jeg kan virkelig ikke se, hvorfor det skal være sådan her. Den lovgivning er oprindelig. Nu kommer jeg fra lastbilbranchen. I dagligdagen er jeg lastbilchauffør. Og den lov, der er blevet brugt til det her, er blevet lavet til udenlandske lastbilchauffører. Mm. Fordi de mange gange kom op til Danmark og havde pillet katalysator, partikelfilter og alt muligt af for at spare penge. Fordi det kræver vedligeholdelse af det her udstyr. Og det har de pillet af for at spare penge. Og det fandt man jo ud af heroppe af regeringen, så gik de ind og lavede den lovgivning til det der. Nu der bare ikke, står bare ikke specifikt i lovgivningen, at den kun er til lastbiler. Og det har der jo sådan nogen inde i politiet, der har fundet ud af at bruge. Så nu bruger de jo den der dertil. Men jeg synes stadigvæk, det er forkert, det der. Vi snakker jo dansk indregistreret biler. Hvis der er et problem med bilen derude, og den ikke er lovlig eller andet, af med pladerne på direkte på stedet. Og så giver knejten en bøge for at køre rundt med det der. Og så kommer det hele af sig selv, fordi så skal han jo bringe den i lovlig stand, for at få den synen og for at få nogle plader på den igen. Og så lad os holde os til det.
det har fungeret fint nok. Det her, det er lige voldsomt nok. Også, der kommer jo også nogle, vi har ikke set det sidste det her, fordi at du går hen og leger en bil, kører for stærkt i en, tager politiet for eksempel. Det er så med hensyn til vanvidsloven jo, det er sådan noget helt andet jo. Men det der med, at de tager, det er ikke din bil, det er en, du har lejet, leaset eller andet. Mm-hmm. At de der leasingselskaber, det hører man jo i dag, det i hvert fald leasingselskaber har jeg hørt, sådan at omveje, de er begyndt sådan at lige kigge og stille nogle større krav til de personer, der leaser bilerne. Det der med, selvom det er en knejt på 23, der har masser af penge og noget, så de ved jo godt, hvor det kan hen er jo. Altså man kan sige et eller andet sted med de modificeringer, gør jo ikke, at bilen den kører dårligere. Så hvis du kører inden for lovens rammer med 50 km igennem byen, som man må, og man kører 80 på landevej osv., så kan der vel heller ikke være noget galt i det. Nej, men det er jo så igen det med viden og ikke viden, altså, fordi jeg kan jo godt sidde med en masse viden omkring det her, med hensyn til det, du nok snakker om, og det med lidt chiptuning og sådan noget. Jeg kan jo i hvert fald for mit vedkommende på grund af viden ved, at når du fabrikerer en bil på et samlebånd i en fabrik i Tyskland, så er det bare samme program, der bliver proppet i alle biler. Og der er ikke en eneste motor, der kører ens. Så det der med at køre op til for eksempel en eller anden chiptuner, så siger, ved du hvad, jeg skulle gerne have kørt bilen helt ind, så den bare kører helt rigtigt i motoren. Så er han jo inde og manipulerer med den der chip der. Men han gør det jo ikke for, at bilen den skal kunne køre 300 eller noget. Han gør det bare for at gå ind og justere en og sige, nu går motoren meget bedre, længere på literen. Og det er miljørigtigt. Alle de der ting, det kan han gå ind og jo finjustere ind i en, som ikke er gjort for forbrænger, for det gør man ikke for forbrænger, det er simpelthen for dyrt at rende rode med. Men det må man ikke i Danmark. Ja. Også selvom man ikke har, altså man kan komme med en dokumentation på, at den har ikke mange flere heste, end den havde før. Men det må man ikke. Altså man må overhovedet ikke pille i noget på bilen. Hvis det er sådan, du skal købe, du har kommet på fabrikken, ja, må du sådan set ikke røre noget med. Så når du begynder at røre noget ved en, så er det begyndt at holde øje med dig. Det er faktisk plomberedagtigt. Ja, næsten. Nej. Jeg vil sige, at lige før man bare sætter et par større alufælde på, så er de allerede begyndt at holde øje med en. Altså. Ja. Det er sådan lidt. Det er lidt svært for den her bilkultur, som jeg nu kommer fra, at man slet ikke må røre noget ved bilerne. At bilerne så er blevet flottere og flottere med tiden, det er så en anden ting, man. Men det der med, at man slet ikke må pille i noget, det er der nogen, der nok måske har lidt svært ved. Jeg er blevet så gammel nu, så jeg vil være ligeglad. Altså, jeg skulle bare kunne køre, men jeg kan godt se for de unge mennesker. Jeg er selv været ung engang. Men det er også svære og svære. Nu er du også med i Drag Racing Club Danmark. Ja. Hvor mange arrangementer er der rundt omkring i Danmark, hvor man egentlig kan køre efter FIMs internationale regler for eksempel? Jamen, jeg vil sige, selvstændig løb i vores Drag Racing Club Danmark klub der, dem har vi ikke nogen af. Man har tidligere kunne køre på Thisted som den sidste lufthavn i Danmark. Det er den sidste lufthavn, vi har lov til at køre på. Og vi kan ikke trække køret op. Alle kørende, de mener, det er simpelthen for langt ud. Altså, det er næsten hele US-kysten og langt fra motorvej og ude af en masse snort lige landevej. Og vi kan ikke trække nogen op. Altså, vi har en i klubben nu her, som gerne vil give et forsøg, og det har han fået lov til. At bestyrelsen her er noget, og vi skal nok hjælpe ham med alt, hvad han nu skal bruge af viden her og noget, og vi skal nok komme med os, det kan køre tidstagningen deroppe også, og det der. Men ja, som vi snakker om, sidder ligger en masse arbejde nu, vi har prøvet to gange før nu her. Så lige pt, så afholder Mosten MC jo, de afholder når Spring Racer, så hvor man kan teste tunen, hvor man prøver de her drag racing biler, hvor man er trådt et skridt længere op end street race. Der kan man komme ud og prøve derude, og så har de det her store event, der lige har været her i starten af september, her Race Days. Og det er det eneste sted, hvor man sådan, hvad skal man sige, kører på en præpareret bane. Ja, og en præpareret bane, det vil sige, at den har fået lidt gamle bildæk og noget harpix og noget. Ja, det er sådan lidt, det er sådan lidt mere, ja, man har kørt gummi ned i asfalten, ja. Og det skal være fra slikstik, ikke almindelig gadedæk, men fra slikstik. Og så bagefter har man givet noget lim i overfladen for at klistre med. Og det der lim er sådan lidt sjov, har der været en masse diskussioner omkring førhen. Men det er noget NASA faktisk har opfundet til rumskibet. Ja. Fordi de døjte jo lidt med, når rumskibet de kom ned der i starten af 70'erne, de kom ned og så skulle lande. Ja. Igen, så de havde så meget fart på, og det var glat, når de kom ned og noget, så begyndte de at tænke, at vi er nødt til at gøre et eller andet, så de opfandt jo det lim der, men det var jo faktisk til det modsatte af, hvad vi bruger det til i dag, for det var til nedbremsfly med. Nu bruger vi det til at hænge, altså bilerne de kan få ved, altså hjulene kan få ved asfalten, man kan komme afsted. Friktionen, kan man sige, begge veje.
Ja. Ja. Men det var jo faktisk udleveret til en deraccelerationen. Ja. Men man kan vente om at sige, også for, at man ikke accelererer med de maskiner og de motorer, som for eksempel kører på mosten. Altså, de springer jo nærmest i luften, hvis ikke de får bid, kan man sige. Ikke? Jo, og man kan sige, at det er så voldsomt, så hvis de bare smider hjulen rundt og bare laver brænder, som man kalder det, så stiger motoren så hurtigt i omdrejning, og så skal køren altså ved hurtigt. Mange af dem har så erfaring i, de kan godt mærke det, så de lukker ned med det samme. Men nu vil jeg også sige, drag racing er jo ikke en sport for amatører, fordi nogle af de der biler og det der, det er altså noget voldsomt noget, altså, som er virkelig. Men man kan vente om at sige, nu siger du så derude i Mosten, det er lige niveauet over street race. Ja. Altså street race er jo det, der bringer kører til drag racing. Og der kan man sige, der har man så striben, Randers, som jo egentlig er vanvittig fødekæde på den måde. Ja, vi har det også igennem tiden nu også igen. Ja. Jeg har jo været i mange år været med i det her og noget. Og jeg kan også se, at der er jo faktisk nogen, som er kommet op og kørt drag racing, efter jeg kom med i den anden klub der. Som jeg ved, at der har startet i street racing, hvor de bare er blevet lidt voldsommere, lidt voldsommere, lidt voldsommere. Og nu kan de godt mærke, at nu er vi for voldsomme til gaden. Nu er vi nødt til at skulle køre på en drag racing bane, så er de kommet derud. Ja. Men vi ser jo også kører nu her, som med det teknik, vi har i biler i dag, og med turboer og sådan noget, vi kan få i stedet for, at de faktisk godt kan bruge bilen til begge dele. Den kan faktisk godt skrue så langt ned, at den kan sagtens køres forsvarligt på gaden. Ja. Men den har stadigvæk, når den bliver skruet helt op i kræfter, så har den stadigvæk kræfter nok til at følge med ude på en dragbane. Og det er jo det sådan lidt, som, hvor i min personlige mening mener, at det er nok lidt mere det, der er attraktivt her i Danmark. Og det her er ikke køretøj, der kan have begge dele. Ja. Fordi så kan man smule køre. Køretid. For køretid er ikke noget, vi har ret meget af i Danmark i forhold til mange andre lande. Nej. Så en all-around bil, ja, det er jo bare nok lidt sjovere. Ja. Hvad er det så, der gør, at du har lyst til at bruge så meget tid på det her? Hvad er det, du mærker, når du arrangerer det her ved Stream? Det er, når jeg står ude på banen og kan se, i hvert fald inde på street races, kan se, at de der udtryk, de der knejder, de har i hovedet, så jeg selv husker tilbage på 20 år og sige, hvordan det bare var. De vil være den hurtigste på vej. Ja, det der med at bare være den hurtige, der, og ham der ved siden af, han var væk. Ja, altså det der udtryk, det der noget, det husker jeg stadigvæk. Og alle mine kammerater, jeg går sammen med, der er det jo også sådan, at de mener jo, at jeg var den vildeste inden hvert ret, når det så kommer til, at vi har været ude på nogle baner og noget. Så jeg har altid haft en følelse, at jeg kan se et par andre der, hvordan de har det sådan noget. Så det giver mig lidt at kigge til, at jeg skal nok sørge for, at de kan få lov at køre. Ja. Og jeg vil også gerne se nogle flere af dem over drag racing. Men det ser jeg sgu godt nok lidt sort ud med drag racing her i Danmark efterhånden. Vi løber godt nok mange udfordringer i møde. Og det er jo sådan, motorsporten generelt set har det, uanset om det er speedway, motocross osv. Det er bare fordi, når jeg kan høre med andre, og så er det også frivillige. Ja. Det er meget, det er virkelig svært at skaffe frivillige. Der. Og det igen, for lige at vende tilbage til mekanikere og lærlinger og det der. Jeg tror bare, det har et sammenhæng, det hele det der. Det der med at være ude og foretage sig noget med hænderne og være sammen med andre og noget. Ja, man kan jo ikke give computeren alting skylden for det hele, men den er nok en god del af skylden. Ja, det er mere spændende at sidde inde og game på den. Vi må i hvert fald komme med en opfordring. Kom nu og få noget frisk luft. Har man en bil, så kan man melde sig til at stribe med Anders. Kan man finde på Facebook, men I har en hjemmeside, ikke? Ja, og den her striben-rds.dk. Ja. Jamen Danny, skal vi ikke lade det være ordene en halv time, jo, hvor vi har snakket striben med Anders, og vi har snakket lidt drag racing, så vil jeg sige tak, fordi I måtte komme på besøg. Ja, men det var så lidt.